Jeg synes alligevel, at de bliver færdige her ved den omgang her. Og så altså, klar til den næste, så er vi i Bushmedal, der gør det muligt for os i aften. Men Jens Frensor, der tager til Finn Juicy med deres reparater, det er en omgang. Red and Gold her også, som vi kender det. Colts Albani. Vi har også Lincoln One Tattoo, som vi kender det. Kieran One er det, som hedder Skibersvej. Og så har vi også, som vi kender det, Nippon Sport, som også er muliggjort her. Samme aftenarbejde på Café Kreds, så der er rigeligt. Og så hensyn til jer tanker for i aften. Husk aftenarbejde bagefter. Come on.
Fejder Jonker, eller sikre det på Vestland, og det er en suveræn ting. Hvis I er interesseret i mere af Fejder Gala, så har vi allerede set det næste event, som vil være den 6. februar til næste år. Så mine damer og herrer, hvis I vil se mere, så er vi folk lige tilbage fra 6. februar samme sted. Same place, just be there.